Hej, i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver e-bøger i Book Creator. Sådan her ser appen ud. Appen er på engelsk, men der står ikke så meget, og der er også små ikoner, som du kan se, hvad du skal gøre. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man gør. Når du kommer ind, så ser det sådan her ud, så har der en lille bog, hvor der står noget om, hvad du skal gøre. Hvis du skal lave en ny bog, skal du trykke på New Book oppe i venstre hjørne. Så skal du vælge layout til din bog, som er formen på den. Når du har gjort det, så kommer du ind på coveret, som er forsiden af bogen. Du kan gøre forskellige ting. Du kan enten indsætte billeder fra din kamerarulle, eller du kan selv tage billeder, du kan tegne, du kan indsætte tekst, eller du kan optage lyd, eller downloade sangen fra iTunes. På Edhop, så kan du redigere de ting, du har sat ind. Her er en bog, som jeg har lavet lidt på. Det her, det er forsiden på min bog. Her er det den første side, hvor der står lidt, og så har jeg indsat noget lyd. På disse to sider kan du læse om Harry og One Direction. Og her har jeg indsat en sang. Du kan jo udgive denne bog i iBooks eller på SkoleTube, men når du har gjort det, så kan du ikke redigere i den. Ulempen ved den gratis udgave af Book Creator er, at du kun kan lave én bog. Hvis du har den udgør, du koster penge, koster 32 kroner. Det var alt for nu. Hej hej!